Med sin unikke placering nær centrum i Horsens by er Nørrestrand et utroligt smukt naturområde. Kun 1,5 km fra Horsens shoppingcentrum ligger vildtreservatet Nørrestrand som en brat afgrænsning af byen mod nord. Særligt i den sydlige del af Nørrestrand, nærmest byen, kan man opleve vild skovklædt natur med et rigt dyreliv. Nørrestrand i Horsens omfatter 660.000 kvadratmeter stort areal, som fuldt ud udviklet skal rumme 1.500 boliger. I området har Horsens Kommune solgt et område til Birk Ejendomme, og i forlængelse deraf har politikerne i byrådet besluttet at afsætte 22 millioner kroner til byggemodning af arealer til 37 parceller samt to projektgrunde på henholdsvis 3.000 kvadratmeter og 5.200 kvadratmeter. Projektgrundene er tiltænkt rækkehuse. Den nye bydel skal huse ca. 9.000 borgere. Arbejdet med at opføre den nye bydel er i fuld gang. Det påtænkes at opføre en kæmpe skovbørnehave og etablere en spejderhytte og anlægge nye veje. Centrum for Nørrestrand er en større ferskvandsø og floddelta, der forbinder området med Horsens Fjord. Området er tilholdssted for mere end halvdelen af landets fuglearter, og der er også mulighed for at møde råvildt og ræve. Der er opsat mange borde og bænkesæt, så man kan nyde frokost og sin kaffe i det fri. I den nordvestlige del af Nørrestrand kan opleves vildheste, der går frit på et større areal i skønne omgivelser. Nørrestrand er et populært, kreativt område for Horsens. Stierne benyttes flittigt, og det er et dejligt område at løbe, cykle og lufte hunden i. På den bynære sydside af Nørrestrand går der en øvre og nedre rute langs søen, gennem skovklædt terræn.
Nord om søen går man på en idyllisk kuperet landevej med flot udsigt over landskabet, søen og byen. Hele turen rundt om Nørrestrand er 13 km lang.